og velkommen til 1830-nyhederne. Efter længerevarende tvivl om Tornbjørnens eksistens under renoveringen af Tornbjerg Gymnasium i udkanten af Odense, her skal der nu ingen tvivl om, at Tornbjørnen nu igen er vendt tilbage. Vores rapporter er derfor taget ud for at høre den enkeltes elevs mening om den såkaldte Tornbjergånd. Findes ånden virkelig, og i hvilken skikkelse? Hvis jeg siger Tornbjørnen, hvad siger I så? Siger du? Det er sgu ikke. Hvad fanden er Tornbjergen? Altså man kunne godt forestille sig, at der var røget en elev i svinget på et tidspunkt eller sådan noget, men ellers nej. Hvad fanden er det? Tornbjørnen? Der er ikke nogen ånd her. Tornbjørn? Det ved jeg ikke hvad. Har vi sådan en? Hvis jeg siger Tornbjørnen, hvad siger du så? Så siger jeg, at vi har et godt sammenhold, og at man bare har det fedt. Sammenhold og fællesskab, at vi alle sammen kan være sammen, og at der ikke er nogen, der bliver delt op og sat i grupper. Ja, altså jeg kender kun en slags ånder her, og det er dem, der kommer om mandag morgen efter en ferie. Så siger jeg godt sammenhold, og alle er ligeværdige. Fællesskab. Et sted, hvor der er plads til alle og ikke nogen forskelsbehandling. Og så den her såkaldte Tornbjørn, du snakker om, den, der tror jeg faktisk, du henviser til Gunnar Riddersholm. For der møder... Tænker jeg på venskab og sammenhold og positiv energi. Alt det knusekar, det har vi. Jamen så tænker jeg en ånd, som flyver rundt mellem os alle sammen, og sørger for, at vi alle sammen er gode venner, og sørger for, at første gen ikke bliver drillet af tredje gen. Jeg synes, det er udmærket, at man ude på toilettet lige får en god pingpong sniksnak med Tornbjørnen der. Ja. Det synes jeg faktisk er fedt. Den kommer, når man mindst venter det. Det er ligesom mig. Jeg siger et godt fællesskab, sammenhold, og altså, der er rigtig mange sociale aspekter, som er gode her på skolen. Modsat andre steder, som for eksempel Sankt Knuds Gymnasium. Altså som for eksempel på Knuds, der første gang starter, der bliver der helt vand ud over, hvorimod her på Tornbjerg bliver taget godt imod, og folk er varme. Jamen, jeg har hørt om, jeg tror det er noget, der er herude om aftenen og kommer frem. Jeg har hørt nogen, der har mødt det, der har været herude sådan sent, når det begynder at blive mørkt. Hvorhen? Det er den, der har lavet Jonas tatovering. Sammenhold. Fællesskab. Jeg bliver ikke set skævt til. Nej. Et gymnasium, hvor at der ikke er en hierarkisk inddeling. Så siger jeg sammenhold på tværs af årgangene. Jamen, hvis du siger Tornbjørnen, så tænker jeg en fællesskabsspirit, en god fællesskabsspirit. Et skide godt socialt netværk på skolen. Alle hjælper hinanden, og alle har tid til at give en hjælpende hånd, hvis man har brug for noget. Tornbjergånden, det drejer sig om at være loyal over for hinanden, og holde hånden over hinanden, og holde hånden under hinanden. Tornbjergånden, det er sammenhold på tværs af både 1., 2. og 3. G, vil jeg sige. Sådan så alle er med i fællesskabet. Der er ikke så meget hierarki. Så siger jeg fællesskab. Glade mennesker. Det er, hvad jeg tænker, når du siger Tornbjerg Gymnasium. Tornbjergen. Det er det. Hvis det ellers var anden, så vil jeg gå igen. Vi ses. Og nu videre til sporten. SFY's Mark Kongset har netop i denne uge fået debut på U18-landsholdet. Danmark vandt 3-0 over Ukraine, og stortalentet Mark Kongset fik scoret sit første landsholdsmål.